Jeg hedder Merlin Mazur, og jeg spiller slagværk og trommer og er komponist. Og ja, spiller på mange instrumenter. Altså, da jeg begyndte at spille trommer, i det hele taget, da jeg begyndte at spille professionelt, der var det jo lidt svært, fordi det var ikke vanligt, at der var kvindelige musikere. Det var svært at blive taget alvorligt, og når man tog på jazzkursus, så kiggede de mandlige musikere jo på en og tænkte, hun er her nok for noget helt andet. Og det var jeg meget, meget vred over. Hvordan kunne de ikke tage mig alvorligt? Men samtidig så var jeg ikke vant til at spille sammen med andre musikere. Jeg havde mest spillet for mig selv. Men jeg var meget seriøs med det, jeg selv gjorde. Jeg troede på det. Så det var ikke noget stort problem for mig. Det måtte de selv om, hvis de ikke tog mig alvorligt. Så jeg spillede min musik og fik dem med, som jeg følte kunne være på bølgelængde med mig. Men mit største spring var jo selvfølgelig en del år senere, da jeg kom med Miles Davis. Da jeg vendte hjem, så verden anderledes ud. Så var der ikke nogen, som ikke tog mig alvorligt mere. Så var det pludselig nemt at være mig selv. Jeg havde ikke ændret mig, men alle de andre havde ændret deres holdning. Så kunne de ikke bare sige, ha ha ha, en kvinde, der tror, hun kan spille trommer. Også fordi man jo let skal spille på mændenes præmisser. Som kvindelige musikere, så er det jo mændene, der har lavet reglerne. De kom først. De har fundet på instrumenter, de har fundet på et trommesæt, de har fundet på at gå i krig og spille trommer. Og det, at jeg selv havde mit eget ståsted, det var selvfølgelig lidt svært. Fordi jeg synes jo ikke, at jeg skulle bruge mændenes regler. Jeg skulle også selv opfinde min egen musik, mine egne regler. Og det var ikke altid så let i starten. Men det har jeg altid gjort. Og som sagt, så startede jeg jo med at spille meget alene. Så jeg havde egentlig ikke tænkt mig at ændre mig og bruge de regler, der var etableret. Jeg tror, at fra jeg var barn af, har jeg altid haft mange idéer og fantasier. Og jeg har altid haft sådan noget med, at tingene skal kunne bruges til noget. Så når man laver musik, så skal det helst kunne bruges til noget. Nogen skal få glæde af det, og det er ikke rigtig noget værd, hvis jeg bare sidder derhjemme og leger. Det skal også kunne komme ud, og nogen skal enten kunne danse eller blive glatte af at lytte til det, eller selv få idéer eller drømme og blive stimuleret. Så det har været noget, jeg altid var optaget af, tror jeg, og har altid gjort det, og det har bare taget om sig. Og nu er jeg så heldig, nu er jeg jo blevet gammel og har fået lov at gøre det hele mit liv. Så nu er jeg ligesom etableret med at komme ud med det og få nye idéer og lave nye projekter. Og har fundet mange musikalske legekammerater gennem årene. Også mange svenske legekammerater, både kvinder og mænd selvfølgelig, som jeg er rigtig glad for at spille med.